På en af mine mange aftenture oplevede jeg for mange år siden noget højst usædvanligt. Mens alt var tyst, var der tydeligt aktivitet på den nærtliggende ungdomsinstitution. Skygger bevægede sig gennem mørket, og mumlende stemmer gav mig en fjern idé om, hvad det var, der foregik. Jeg vidste, at der foregik noget suspekt, og det var min opgave at finde ud af, hvad det var. Ak ja, snart befandt jeg mig forklædt i en bus blandt disse unge mennesker. Hvad der foregik, skulle jeg snart finde ud af. Mit liv har bragt mig mange steder, men aldrig har jeg set noget som Berlin. Muren nærmest symboliserer byen i sig selv, som den står der og vidner om fordomstiden. Legen stoppede dog ikke her. Næh, sagen tog en ny drejning. Denk meget. Ud fra mine observationer opstillede jeg følgende hypotese. Der var ganske elementært tale om en dannelsesrejse, et kulturbesøg. Men det skulle vise sig, at jeg ikke havde helt ret. Jeg fortsatte imidlertid mine iagttagelser. Der slog det mig. Mine mange års træning havde kun styrket min evne til at drage slutninger. Hvad der foregik, hvad de i virkeligheden foretog sig, var en god tur. Sag lukket.